Når man tænker over det, så der er ret meget pres på. Så sådan, ja. Alting hænger bare sådan sammen med svømning, selvom man sådan ikke tænker over det. Men altså generelt, så er det bare, ja, fedt, og jeg kan godt lide at præstere og udvikle sig selv hele tiden. Altså sådan, det er jo en selv, der bliver stærkere og hurtigere og bedre. Man skal jo nok lige gøre op med sig selv, om man gerne vil have 12 i alt, eller man tænker, at nu gør jeg mit bedste, og så må vi se, hvor langt det rækker. Fordi man altså, kan ikke få 12 i alt og ja. Være lige derude over, det tror jeg ikke på. Hvis man har en dårlig træning, så har man en dårlig dag. Altså sådan, alting er afhængig af hinanden. Hvis svømning går dårligt, så går livet lukket dårligt. Altså, man kan godt blive lidt chillet, hvis folk er til fest, og man selv sidder derhjemme og skal op igen om 7 timer at træne, men så, man sådan lidt, så kigger man igen i det større billede, og så er det bare, så er det okay. Fester og alkohol og drenge og alt muligt, det har man jo altid tid til. Altså sådan, jeg føler, at det her det er bare vigtigt at dyrke det nu. Altså, det er nu, vi kan og sådan noget. Og så sådan, om 3 år, hvis man ikke vil svømme der, så er der også fester og sådan noget til den tid.